Hvad så, og velkommen til den her video. I dag jeg er simpelthen i sommerhus, og jeg skal vise jer, at de fem ting, man kan lave, når man skal rutsche på en rutschebane i sommerhus med pool. Og den første ting, det er bare helt normalt klassisk. Det var bare den første klassik. Det er den kender alle. Hvis I vil abonnere, ses i næste video.